Hej, jeg hedder Claus Leik, og jeg repræsenterer SF i Skanderborg Byråd. I forhold til jeres spørgsmål omkring de 4 rådhuse i henholdsvis Skanderborg, Hørning, Galten og Ry, hvad de skal bruges til, jamen så er det sådan, at vi faktisk i byrådet allerede har besluttet, at de skal sælges, eller de skal i hvert fald bruges til noget, som giver nogle indtægter. Og det har vi gjort, fordi at, det har været rigtig dyrt at bygge det her nye sted, hvor de 4 rådhuse samles på Fælleden, hvor det bliver bygget sammen med politistation og sports- og musiksteder. Så vi har aftalt dengang, vi besluttede at bruge 300 millioner på det, at de 80 millioner skulle hentes ved, at vi solgte de 4 eksisterende rådhus. Det har vi gjort, fordi at vi, hvis vi ikke havde indberegnet, at vi skulle have penge herfra, jamen, så ville vi jo så skulle finde 80 millioner ved at lade være med at bygge nogle andre ting. Så det har vi egentlig gjort for at skåne, at vi skulle spare på alle mulige andre områder. Så det er sådan set en rigtig fornuftig beslutning. Problemet er, at det kan blive svært at sælge nogle af de her rådhus. I Ry har vi solgt det til der skal bygges et nyt plejecenter. Det samme kommer til at ske i Galten. I Hørning har vi ikke haft held til at sælge det endnu. Vi har haft en lang proces med at prøve at finde ud af, hvordan skulle det se ud, hvordan kunne vi lave et område, hvor vi bevarede det eksisterende bibliotek, hvor der ovenikøbet også blev bevaret nogle lokaler, som kan bruges af byens borgere. Der kommer forhåbentlig en spændende proces, hvis borgerne i Hørning gerne vil lave noget spændende der. Tilsvarende i Skanderborg er det også en svær proces, fordi at Skanderborg Rådhus kunne blive et ideelt sted for ungdomsboliger, for eksempel. Man kunne få et helt fantastisk område dernede, men i og med, at det ikke er kommunen, der står for det, men at vi skal sælge til en, som så skal bygge det om, jamen så skal det også være en balance mellem, hvor meget man kan få lov til at lave. Der er formentlig noget, der skal rives ned, og noget andet, der skal bygges op. Og det er en rigtig lang og besværlig proces. Der står folk, der ikke står i kø for at købe gamle rådhus. Men vi har fra SF's side lagt meget vægt på, at den proces, der kommer, altså det der med, at man inddrager folk fra Skanderborg i at prøve at være med til at vurdere, hvad er det for noget, der skal være der, hvor højt skal det være, hvordan skal det se ud, hvad skal det kunne bruges til, at der kommer en meget grundig proces, før vi lægger os fast på, hvordan projektet skal være. Og det tror vi er rigtig vigtigt, fordi at man kan selvfølgelig ikke have alle borgere til at bestemme alt muligt, men det vil være rigtig godt at få måske især nogle unge med til at give nogle input til, hvordan kan det her bruges. Og så vil næste fase så være, jamen så skal man så finde en, der har lyst til også at investere i det, og så bygge det på den her måde. Men under alle omstændigheder, så bliver der en lang, grundig proces omkring det her, så vi forhåbentlig får et nyt spændende miljø i Skanderborg, og også de andre steder i Hørning selvfølgelig, hvorimod så Ry og Galten, det er sådan set aftalt, at det bliver til nye plejecenter. Hej, jeg hedder Claus Leik, jeg er medlem af SF i Skanderborg Byråd. Til spørgsmål omkring, hvad byparken skal bruges til, så kan man sige, at det er jo et rigtig godt spørgsmål, som jeg egentlig dybest set håber, at byens borgere har nogle gode idéer til, fordi at vi kan godt gøre rigtig meget i byrådet og sætte nogle ting i gang. Vi har også forsøgt at sætte noget i gang med noget badebro og nogle aktiviteter om sommeren, og det har sådan set været vældig godt, men det rigtig gode liv, det opstår først, hvis der er nogen, der ligesom siger, det vil vi gerne bruge den her grund til. Vi har lyst til at lave nogle aktiviteter, vi vil gerne have lavet nogle forskellige ting. Der er noget beachvolleyband, der er nogle forskellige andre ting, men der kunne være meget mere efter min opfattelse. Det vi har sagt i SF, det er, at det er rigtig vigtigt, at vi bevarer det her område som Skanderborgs grønne plet, hvor der kan foregå en masse aktiviteter. Og det, der kommer til at ske i de nærmeste par år, det er, at der kommer et nyt søbad, et nyt stort anlæg, der kommer til at ligge i forlængelse til Kulturhuset, som kan bruges til vinterbadning om vinteren, men også til sommerbadning. Det kan bruges til nogle forskellige andre aktiviteter, måske til motionsrum og nogle andre ting. Det er rigtig godt. Men der er plads til endnu mere, og der håber jeg, at nogle af jer, der måske er unge, der har blevet med til at prøve at udvikle nogle ting. Der har været nogle tiltag, nogle møder. Jeg vil sige, jeg synes ikke, der har været sådan overvældende aktivitet i forhold til det her, men det er sådan et sted, hvor man siger, at der skal I ikke sidde og vente på, at dem i byrådet kommer og siger, hvad der skal være. Der tror jeg, det er vigtigt, at man ligesom melder ud og siger, hvad det er, man gerne vil. Noget af det, som vi i SF er meget opmærksom på, det er, at der i planen for at udvikle Skanderborg er lavet nogle foreløbige planer for, at der kan bygges op på det, der hedder parallelvej, eller parkallé, som ligger, den vej, der ligger langs byparken. Og der er vi altså meget skeptiske. Vi vil være meget bekymret for, at der, hvor der i dag er P-pladser ned mod byparken, at der skal bygges i 5-6 etager. Dels fordi, at
så ikke være særlig kønt, men det vil også betyde, at der vil kunne sidde folk op på 6. sal på deres altan og kigge lige ned på byparken. Det vil sige, hvis man sidder der med sit tæppe eller med sine venner, jamen, så vil man have folk, der kunne sidde i 20-25 meters lige ovenover og kigge lige ned i, hvad man så havde i madkurven. Det tror vi ikke vil være med til at give det gode liv dernede, og derfor er det en af de ting, hvor vi vil være meget opmærksom på, at man ikke får lavet det her til endnu et nyt boligområde. Det må der gerne være andre steder i Skanderborg, men lige præcis omkring byparken skal det være det gode liv, skal det være kulturen, skal det være de unge, skal det være fritidsliv, der skal være dominerende, og der skal vi ikke have det ødelagt af, høje etagebyggerier, hvor ældre mennesker kan sidde på deres altaner og kigge ud over søen. Det må de gerne gøre, men det skal foregå andre steder. Jeg hedder Claus Leik, jeg er medlem af byrådet for SF. Til spørgsmål omkring kærligheden og mulighed for at lave store koncerter, så kan man sige, at det har vi sådan set faktisk allerede lavet en detaljeret plan for. Byrådet lavede for nogle år siden en helhedsplan for kærligheden sammen med festivalen og sammen med nogle politikere, hvor vi ligesom endte med, og det var selvfølgelig byrådet, der besluttede i sidste ende, man har givet lov til, at der må være et antal større arrangementer hver år. Der må være festival, men udover det må der være en 5-6 større arrangementer af forskellige størrelser hen over året. Der er nøje fastlagt, hvornår de må være, og hvor mange mennesker der må være, og hvor meget de må støje, og alle mulige ting. Og det har vi gjort, fordi vi synes grundlæggende, at det er en rigtig god idé, at man har flyttet mange af de der aktiviteter, som var støjende i forhold til Skanderborg Festivalen, har man flyttet ud på Kærligheden, som jo ligger ud til motorvejen. Det vil sige, at der er noget støj i forvejen, der bor ikke så mange mennesker tæt på, og det vil sige, at de gener, der eventuelt måtte være for naboer og sådan ting, er minimale. Vi synes, det er en rigtig god idé. Der har ikke været så mange arrangementer endnu, og der er jo udfordringen er jo, at Skanderborg Smuk Fest, som står for de her ting, er jo i skarp konkurrence med både Horsens og Aarhus, og det kan selvfølgelig være svært at måske tiltrække helt store arrangementer, men der er mulighed for det. Og den plan, vi har lavet, synes jeg egentlig er ret god. Den holder, og der har ikke været ønsker om mere. Nu er der også sket det i mellemtiden, at Skanderborg Festivalen har været meget engageret i det her nye fældebyggeri, som er åbnet her i efteråret 16, hvor det nye administrationsbygning af politiet og så sports- og koncerthal er indvidet. Det vil sige, her kan man også lave nogle koncerter, godt nok ikke så store, men sådan som jeg fornemmer, så tror jeg, at Skanderborg Festivalen vil forsøge at lave nogle arrangementer på 3-4.000 mennesker i det her halvområde. Men igen, der er mulighed for at lægge det derude, og jeg tror, at det er vigtigt, at vi holder fast i, at den mulighed skal være der. Det er klart, laver man en koncert, der larmer, sådan er det jo også i Horsens, sådan er det i København, sådan er det i Aarhus, så vil der være nogen, der kan høre det. Man kan jo ikke lave et godt udendørsarrangement, uden at nogen kan høre det. Og det er selvfølgelig den balance, som vi i byrådet er med til at skulle overveje. Men jeg er nu af den holdning, at jeg kan godt leve med, at der er fest og ballade nogle afgrænsede perioder i året. Fordi hvad ville alternativet være, hvis vi ikke havde en festival? Så kunne jeg forestille mig, at Skanderborg ville være et meget kedeligt sted at være, og der ville overhovedet ikke være nogen, der måske kendte Skanderborg på den måde, som det gør i dag. Så vi synes, det er fornuftigt, det der er lavet, det er reguleret, det er styret, det giver nogle muligheder for, at man kan lave nogle store fester. Desværre er det ikke blevet til noget endnu, men det regner med, at det bliver i fremtiden.